Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen spiller Pokémon X til Nintendo 3DS. Som altid må jeg gerne efter et like og en kommentar, og så ligesom abonnere på kanalen og blive en del af Bjørnebanden. Jeg tror, jeg har fået fikset lyset og alt muligt lidt. Jeg har sat kameraet simpelthen til bare at køre auto, så det ikke bliver så brunt og helst. Jeg er ikke så glad for at sætte kameraet til at køre auto. Men det må man jo gøre, når tingene ikke virker. Og der, jeg kan se, der stadig er lidt for meget. Åh, der er for meget hovedrum over mit hoved. Ved du hvad? Jeg må sidde lidt lavt i billedet, eller kom op på den her stol for delen. I ved ikke, hvor meget pres, man skal igennem nogle gange for at få hele det her til at virke. Det her optag-gøjl, og jeg ved ikke hvad. Men sådan er det. Ved du hvad, skulle vi ikke den her vej for at komme videre i det her spil? Var det ikke det, de sagde? Tror jeg. Vi prøver lige at køre den her. Nej, ham der, han siger, at vi ikke skal den her vej. Det er jeg helt sikker på. Så skal vi måske tilbage. Vi skal mod en ny by i hvert fald. Vi har fået en Charmander i sidste afsnit, og jeg er glad for, at vi har fået en Charmander. Vi har kaldt den Komkin. Der var et holoklip. Jeg tror, det er der, vi skal igennem, faktisk. Hvad siger han til os? Hey, tjek det her ud. Jeg er på rute 5 lige nu. Og der er mega mange vilde Pokémoner. Kom og tjek det ud, mand. Det vil jeg gerne. Vi skal have flere badges. Vi skal have det hele. Okay. Sådan. Okay. Er det her vejen til rute 5? Det kunne det meget. Hvem er ham der? Hey! Hvem er du? Godt at møde dig, ven. Jeg hedder Mr. Bonding. Har du hørt om O-Powers? Han hedder Mr. Bonding. Det er sådan lidt for meget James Bond, det her. Jeg kan se på dit ansigt, du ikke ved, hvad det er. Bare rolig, jeg skal nok fortælle dig om det. O-Powers er mystiske kræfter, som har alle mulige mærkelige effekter. De kan få dine Pokémoner til at blive stærkere, og hjælpe dem med at få flere penge. Hver alle venner, som er nærheden af dem, vil også få glæde af O-Powers. Det er i sandhed mystiske kræfter. Skal vi starte? Det er bonding-tid. Du fik en O-Power af Mr. Bonding. Du kan nu bruge Attack Power og Defense Power. What? Attack power gør angreb stærkere, og forsvarskraft gør forsvar stærkere. Det er ikke alt, de her kræfter kan få levels, mens du leveler op. Ved du hvad? Jeg gider ikke snakke med dig mere. Okay, farvel med dig. Jeg ved ikke helt, hvad det handler om. Det tror jeg aldrig har brugt. Det er rute 5, faktisk. Nice. Hey. Krav. Hey, vent, Lucario. Undskyld, er du okay? Jeg var lige i gang med at lave noget special træning, da min Lucario pludselig daskede væk. Hey Lucario, hvad er det, der foregår? Blev du draget til den her unge piges aura eller andet? Kar. Og det ser ud som, at Lucario virkelig godt kan lide dig. Tak, siger vi. Se, Lucario kan læse folks aura. Jeg gætter på, at din aura har noget, der gør den utroligt dejlig, og som kan få den til at lide dig. Den her Lucario arbejder altid sig selv op før en kamp mod en anden en. Måske venter den bare på en træner, som virker som om den er stærk nok til, at den kan udfordre den. Ups! Undskyld, jeg var lige on a roll. Jeg glemte helt at introducere mig selv. Jeg hedder Corina, og jeg er Salor City gymleaderen. Hvis du samler gym badges, så er jeg sikker på, at vi kommer til at kæmpe før eller siden. Jeg ser i hvert fald frem til det. Jeg håber, at du kan rulle med de slag, jeg kommer til at give dig. Ja, det var et udtryk, som jeg ikke havde så nemt ved at oversætte, så jeg håber, I fangede det. Ved du hvad? Hvad er det her for noget? Skatepark! Woo! Woo! Okay. Det er en fesen skatepark. Har det. Det er i hvert fald en skatepark. Er det vores første duel fight? Er det det? Jeg kan faktisk rigtig godt lide duel fights. Jeg synes bare virkelig, de bliver underbrugt i de her spil. Det kunne godt være mange flere. Nærmest sådan, hver anden kunne være en duel fight, synes jeg. Jeg synes hele tiden, at vi er op mod Pokémoner, som har sådan... Er de ikke elektriske også, dem der? Og vi har bare de to værste Pokémoner mod dem. To gange Quick Attack, og en Quick Attack igen. Ej, noget skidt. Oh, det kan godt være, at vi slår dem ned. Ah, okay, jeg skulle lige så sige, Rasmus er væsentligt bedre level. Eller væsentligt er han ikke kun egentlig et level højere. Det tror jeg faktisk.
Nej, okay, 2 levels faktisk. Okay, kan I vide, hvornår han udvikler sig? Er det level 18? Det må være level 18. Jeg kunne ikke forestille mig, det var level 20. Ja, jeg tror altså også, Lasse han leveler op snart. Og jeg mener ikke level op, jeg mener udvikler sig selvfølgelig. Vi har ikke haft en, der udvikler sig endnu. Det må være værre nu. Ah, Thunder Wave. Ej, vi har ikke købt nogen ting. Det er selvfølgelig det, jeg mangler. Jeg mangler at købe alle de ting i hele verden, som jeg plejer at købe. Åh, vi har ikke en eneste Paralyze Heal. Ej, jeg tror, vi bliver nødt til at køre tilbage til Lumino City, før vi kører videre, så. Ej, hvor skidt. Det har jeg slet ikke tænkt på. No. No, det tror jeg, vi bliver nødt til. Det tror jeg simpelthen, vi bliver nødt til. Det der med, altså, det havde været okay, hvis jeg sådan var low on stock, at jeg måske havde en eller to Paralyze Heals tilbage. Men når jeg slet ikke har nogen, så er det altså skidt. Okay, lad os lige smutte tilbage. De havde nogle meget søde Pikachu-dukker der. Var den level 17 og udvikler sig? Sådan. Og her, kan jeg ikke huske, hvad den hedder, dens første udvikling her. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Talonflame, og hvad hedder den anden? Åh, det er nice. Nice. Hvad hedder du? Fletchinder. Okay. Fletchinder. Ember. Nice. Nu, okay, nu er den ildtype. Nu skal jeg til at passe på, tror jeg. Okay, farvel, tackle. Så, okay. Okay, det er faktisk... Det er egentlig alt for meget ild, vi har på vores hold. Okay, hvis vi kan finde noget, som er flyvende, vi kan erstatte, så bliver vi nok nødt til det. Jeg tror faktisk også, at Charizard egentlig er flyvende. Det tror jeg nok. Vi finder ud af det. Nu har vi bare lige lidt for mange flyvende på vores hold her. Så, Pokémon Center her. Så, fulde mulle tilbage. Ja, så kan vi også lige... Vi healer lige folk op her. Ja, det bliver vi vist nødt til. Og så ser vi lige, vi må simpelthen kunne købe noget nu. Jeg er heller ikke sådan helt fan af, at vi kun har 3 Pokémon. Hvad sælger du nu her? Og vi er allerede der, hvor vi kan købe Great Balls og sådan noget. Nice. Så okay, nu kan vi købe ting her. Du skal også passe på, jeg har... Okay, jeg har 6. Så. Yes, det skal vi have. Awakening. Det sker ikke så tit, at man skal bruge Awakening, men når man skal bruge dem, så er det noget poop, hvis man kan. Yes. Ice Healer. Yes, og vi skal også have et Escape Rope. Lige pludselig skal man bruge dem. Superposen kunne vi godt lige have brugt. Yes. Okay. Brugt alle vores penge. Worth. Fordi de her ting, de er super vigtige. Godt, så nu kan vi godt komme ordentligt videre. Det der, det var lige lidt kritisk, det der. Pikachu! Jeg gad virkelig godt de der spil her. De kørte i sådan noget 4K og i super høj grafik eller sådan noget. Men det er sådan lidt nogle chill-spil. Det kunne være super grinerne, hvis de gjorde det. Gør de dog ikke? Sad face. Okay, jeg mener, vi kan være ret uheldige med... Hold da op. Pokémon-horder er rimelig intense. Ja, det er som om, at det er dansehold helt lavet af Pokémon, er det ikke? Tjerno, tænker du nogensinde på noget andet end at danse? Nej, selv Pokémon-kampe. Jeg tjekker altid deres moves. Og så kan mine fødder ikke stoppe med at bevæge sig. Jeg kan ikke hjælpe det, okay? Det er ligesom en sværdans. Jeg elsker det. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Jeg gætter på det, derfor jeg aldrig rigtig kan vinde. Hey, Nanoj. Kender dine Pokémon og nogle sweet moves? Vis mig dem lige i kamp. Nå, vi skal kæmpe mod ham nu. Okay, nu er godt, vi lige healet op her. Okay, Mr. Tierno. Hvad kaster du i hovedet på os, Ene? Corefish. Ej, jeg kunne godt have brugt en Pikachu. Vi har vitterligt intet, der godt mod Corefish. Ja, vi bliver... Det er virkelig et mærkeligt hold, vi har, faktisk. Vice Grip. Er det super... den blev burnt. Nice. Okay. Det er sgu cool. Hvad hedder det? Vi skal virkelig have nogle gode andre Pokémoner. Ild. Jeg tror, den dør på grund af burn. Ja. Sådan. Ned med dig.
Ej, hvor er det ærgerligt, vi ikke fandt den der Pikachu. Jeg kunne virkelig godt bruge det nu. Nu tror jeg, Lasse udvikler sig. Hvis det ikke er level 18, så er det nu i hvert fald. Åh, det var noget nice fodarbejde, det der. Fedt. Nå, skal vi se, hvad der sker her? Lasse udvikler sig. Hold op, et udviklingsafsnit, det her. Det er for vildt. Vi skal nå at bruge Charmander, før den udvikler sig. Det skal vi. Så jeg tænker, at vi bliver nødt til at skifte til den snart. Den er bare ikke sådan højt level i forhold til dem her, er den der? Altså en total ninjafrø, det her. Frogadier. Frogadier. Tak skal du have. Fedt. To. Godt at se dig, Nathalie. Undskyld, jeg mente den anden øje. Det ser virkelig ud, som om Tierno kun kan tænke på danse og bevæge sig. Når en horde af Pokémoner popper ud, så stod han bare der og kiggede på dem. Ja, okay, Trevs. Altså, at komme op med verdens bedste Pokémon-danse er min drøm, når alt kommer til alt. Jeg var født til at danse, og jeg vil aldrig nogensinde stoppe. Ikke med moves som dem her. Det er i hvert fald en sandhed en perfekt drøm for dig, Tierno. Jeg gætter på, at jeg bare skal vise noget mere dedikation i min drøm om at komme og gennemføre Pokédexet, så det er godt at være seriøs omkring visse ting. Okay, Nanoj, kan du ikke tage den her honning? Honning? Du kan se, honningen vil få Pokémon Hordes til at dukke frem. Selvom du ikke skal udfordre en helt Pokémon Horde, så kan du måske bruge Pokémon angreb, som kan ramme masse Pokémoner på samme tid. Yes, jeg hader Pokémon Horde tingene i det her spil. Jeg synes, det er super øfferen, faktisk. Jeg kan faktisk ikke lide det. Men jeg mener, at Lasses vandpuls angreb, hvis nok, kan fikse det hele. Haps. Super potion. Nice. Okay, det var worth at gå herned. Det er svært at styre det her. Nå, man kan ikke komme op igen. Oh, that sucks. Nå. Så smutter vi da bare herned igen. Nu kommer der en Pokémon Horde, bare for at irritere mig. Jeg kunne forestille mig, at de kommer bare for, at man lige skal lære det. En Furfru. Jeg er virkelig ikke til normale Pokémoner. Det er jeg bare ikke. Jeg tror måske mere, at du bliver en level-up-ting. Au. Okay, det kan faktisk godt være, at den kunne reelt slå Komkine ud. Au. That is not cool. Jeg tror, vi skifter. Jeg gider ikke have den ryger ned. Ja, vi skifter lige til Lassemanden. Nej, hvor nederen. Sådan er det, når man... Det er også fordi, Furfru, det er sådan en Pokémon... Jeg mener ikke, den udvikler sig, så jeg tror, den er... Fordi det er den standard form, så er den sådan bedre form, end første udvikling ellers er. Hvis det giver mening. Jo, jeg tror, det giver mening. Det giver mening. Så den har lidt flere stats. Jeg tror i hvert fald ikke, den udvikler sig. Jeg tror, Furfru er Furfru for altid. Den er sådan lidt... I'm so sad. Jeg kan ikke udvikle mig. Det tror jeg ikke. Det kan godt være, jeg er totalt fejl. I må lige skrive ned i kommentarfeltet. Haps. Yes. Ved du hvad? Har vi nogle af de der skrald potions der? Det har vi i hvert fald. Og vi har endda to af dem. Vi har tre af dem der. Der er to super potions. Og vi har en træner heroppe. Nå, er det nu, vi får en Pokémon Horde? Nej. En skrald Bunnelby. Den kan til gengæld udvikle sig. Så det kan være, at vi har en bedre chance mod den her. Kaste noget Ember i hovedet på den. Ja, meget mere skade. Åh. Jeg glæder mig så meget til Mega Evolutions i det her spil. Jeg glæder mig latterligt meget til det med Charizard, fordi jeg ikke har spillet med den her, den her sorte version. Jeg spillede med Y-versionen, kan jeg huske, fordi jeg synes faktisk, at den så sejere ud. Jeg ved ikke, om det kun er mig. I må gerne lige skrive, hvad for en Charizard Mega Evolution I bedst kan lide. Jeg synes bare, at dengang, så synes jeg, at det var federe, at den forblev sådan, havde stadig havde Charizard udseendet, men bare sådan så vildere ud. Det synes jeg, det kunne jeg godt lide. Men ja, det virker som, de fleste, de bedst kan lide den der sorte version. Altså X-versionen her. Så nu får vi spillet med den. Bidoof.
Åh, oh, Bidoof. Okay, Charmander, kan vi vinde over en... Åh, oh, det burde du kunne. Et level 12, Bidoof. Åh, oh, det var ikke meget skade, faktisk. De er sådan nærmest lige gode, men jeg tror, vi vinder, fordi vi er hurtigere. Men mindre han critter på et eller andet. Fuldstændig bims. Do not crit, Bidoof. You goof. Ej, stop, Bjørn. Åh, nej, ikke der. Kunne de finde på at bruge en tackle? Eller en potion? Sådan. Okay. Swag deal, level 13. Okay, hvad har vi ellers? Oddish. Ah, så er det selvfølgelig her, vi kunne bruge den. Kan vi... Skal vi lige være frække og lige prøve her? Det var heldigt. Det var lidt for heldigt, faktisk. Det kan jo være noget rigtig øf, det der. Sådan. Okay, har vi andet heroppe? Åh, jeg gad godt have haft den der gule dims der. Det plejer at være et angreb. Okay, jeg skulle måske bare heale ham helt op. Det er fordi, jeg ikke har så mange potions tilbage, jeg lige tænkte. Ej, nu er jeg lige nær i med dem. Vi kan ikke... Vi skal lige se, hvad den der er. Det er jo en, det kan godt være, det er en god TM, jo. En Skiddo? Har vi brug for en Skiddo? Og hvad... Skiddo? Det er en græs et eller andet, er det ikke der? Tror I, den er god? Er det en, vi vil have? Og kan... Jeg ved, at... Eller vi prøver at fange den. Aner ikke, hvor god den er. Den tror jeg faktisk aldrig, jeg har fanget det her spil. Jeg vil slet ikke, den var heroppe. Man kan ride på den senere i spillet, nemlig. Nice snacks. Skiddo. Kan den udvikle sig? Det kan være, jeg skulle tjekke om online, om dem er en god Pokémon. Hvad kan du? Skiddo. Hvad står der om dig? Der står, at det er en af de Pokémoner, man mener, der er de første, som levede sammen med mennesker. Ej, den får jeg ikke lige et nickname lige nu. Sådan, op med jeres. Yes. Nå, hvad har du her? Honeclaws TM01. Nå. 01. Gid hvad det er. Det er et normal angreb. Nå, okay. Det booster attack og accuracy og træfsikkerhed. Så det vil sige, at det måske rent faktisk var godt at bruge. Hvis det nu booster sådan noget som thunder, at den sådan rammer hver gang, så kan det faktisk være, at det var noget, jeg gerne ville bruge. Vi kunne godt bruge cut. Holoclip modtaget. Tak for at bruge Holocasteren. Lysandro Labs har udviklet Holocasters for at gøre Pokémon-træneres liv rigere og fylder mere fuldendt og mere let. Vi håber, du vil fortsætte med at nyde vores services. Ja, tak. Men det er Lysandro, der har lavet den der, og han virker lidt som om, han er en skurk, ikke også? Så er det godt, eller er det skidt, at han har udviklet dem her? Hvem ved det? Alle taler om det. Ingen ved det. Vi skal have nogle flere potions. Det er i hvert fald sikkert. Vi skal heal, fordi nu har vi den der Skiddo med, som jeg ikke aner om er noget værd. Det kan godt være, den er skrald. Sådan det. Kan jeg købe noget af dig? Ja, jeg vil gerne have nogle super potions. Jeg kan få en masse her. Masse potions. Ja, det kan jeg få. Tak for det, nu brugte jeg alle mine penge. Åh. Der er en borg der. Hvorfor er der en borg der? Shopper nu. Badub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 ad slot. Hey. Aha. De siger, at vi skal tage op til slottet først. Jamen, det kan vi da godt lige gøre. Er der noget ved slottet? Hvad så? Kan slottet noget? Hej, Nanoj. Er det en af dine bekendte?
2 besøgende ved Chabonobo Slot. Det kan jeg ikke huske sidste gang, det skete, at vi har haft så travlt. Det her slot, eller chateau, hvis du vil, har været et hus, som har tilhørt en meget nobel familie. Det er måske en lille smule nedslidt, men det er fordi, der er historie ved det her sted. Og under den historie, så var ejerne af slottet. De gav en masse af deres ting væk til en masse forskellige mennesker. Det er derfor, det føles så slut nu, og det er slutten på den historie. Det er det, så du tror ikke, det har noget at gøre med mega-evolution? Det er det. Hvad i verden er mega-evolution? Suk. Åh, så, den er tilbage igen. Er det på den tid af året allerede? Nå, det er der ikke noget, jeg kan gøre ved nu i hvert fald. Jeg bliver nødt til at tage hen til rute 7, men vær sød at bruge tiden her, og så kigge rundt omkring. Gæde, hvad det var om. Hvorfor tager vi ikke også hen til rute 7? Det er sjovt, man kan kigge rundt her. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg nogensinde sådan rigtig har kigget rundt herinde. Men der sker noget på rute 7, og det er faktisk lidt sjovt, det der sker på rute 7. Det er sådan lidt, det er lidt mystifistisk. Det er igen sådan lidt et callback til, det, hvad i alverden var det nede til højre, jeg ikke lige så der. Er det bare noget af... Hvad i alverden? Nå. Det, jeg gik amok over, det var en lille... Det var en lille blomst. Hej, blomst. Okay, der er noget på rute 7, og det er igen, som jeg sagde, det er et lille callback til det allerførste spil. Der sker nemlig noget der. Escape room. Jeg synes, det her slot virker sådan lidt skrald. Kunne de ikke lige have en masse fede ting herinde? Kom nu, fede ting til Jürgen Bjørgen. Hej. Give me all your stuff. Der er intet her. Nå, vi finder ud af, hvad der er nede på rute 7 i næste afsnit. Tusind tak, fordi jeg sendte med. Efterlad et like og en kommentar. Og del serien med jeres venner. Det her, det er Pokémon X. Kassa. Pokémon X. Til Nintendo 3DS. Vi ses i næste afsnit. Hej.